Der sidder en bag helgen, der sidder en bag chopper. Er det nede? Nej, Jamen, så vidt jeg kan se, så har jeg en fucking gas. Jeg er ikke klar til. Så hold dit fucking shit. Jeg skal tilse til en læge. Hyg jer. Han blev skudt ind. vi skal med helikopteren. Jordan Jones. Han blev skudt ind. Vi skal med helikopteren. Jordan Jones. Og du skal med helikopter, kom. Wow, han combat logget. Jeg har det der på video. Jeg har det der. Så I det der, dreng. Så I lige han combat logget. Ja, Det er fandme godt, jeg har det der på video. Woo!